masse folk, der påstår, det er. Fordi de ikke har prøvet at spille det for LUT. Så vi har egentlig ikke rigtig nogen henvisninger til LUT nogen steder, når det angår bak. Egentlig så skulle man... Man prøver at få det til at være LUT-sviter, for han har skrevet nogle sviter, der ikke er helt lige så kompakte. Med lige så mange stemmer i, men vi kan ikke rigtig finde noget bevis for, at han har skrevet for LUT. Og nogen synes, det er bevis nok, at han har spillet LUT ved at finde en LUT i hans instrumentsamling. Og, ja, vi kan aldrig rigtig finde ud af det, men når man spiller det, så ved man i hvert fald, at det ikke er det samme, som at spille LUT-komponister. Og ikke desto mindre har jeg bare givet en licens komponister, der ønsker det ud. Og det kommer også meget fint til udtryk i den her svine, som er en af de mere dystre. Det er det tunge stof, det her i. Det her det er jo mit eksamensprogram, Solvind på eksamensprogram, jeg skal spille på torsdag i Køben. Og det her det er sådan det tunge stof, som man også skal have spillet til eksamen.